God aften alle sammen. Der er ikke noget problemer med lyd om på de bagerste rækker, vel? I kan sagtens høre mig. Det er fint. Tak for indbydelsen, Sats. Det er jo første gang, jeg er i Odense. I hvert fald at snakke med medicinstuderende. Er der nogen læger til stede overhovedet? Alle sammen studerende. Fedt. Godt. Sideløbende med min lægekarriere, så tror jeg, der er nogle af jer, der nok kender mig fra de sociale medier. Kender mig fra de dagbøger, jeg sendte hjem fra Syrien. Da jeg tog derned, faktisk lige før min turnus, mit KBU-ophold på Færøerne, tog jeg ned og var frivillig læge på et af de felthospitaler, der var dernede. Man kan sige, hvad kan en yngre læge bidrage med overhovedet i en af verdens største brandpunkter, uden noget som helst klinisk erfaring? Jeg havde en lille smule klinisk erfaring, men det jeg erfarede rigtig hurtigt i Syrien, det var, at der var så meget mangel på læger, at det var medicinstuderende, der stod og lavede amputationer. Superviserede læger over Skype fra Tyrkiet. Det var medicinstuderende, som stod og tog sig af kronisk syge, selvom man aldrig nærmest havde læst noget om den sygdom, som man stod og behandlede. Så der har været så meget mangel, og er stadig så meget mangel på læger og personale i Syrien, at man er desperat. I en by lige uden for Damaskus er det faktisk tandlæger og dyrlæger, der varetager behandlingen af de civile. Så det vi kommer til at tale om i dag er ikke en rar oplevelse. Det er ikke en halleluja, jeg var nede og redde verden. Tværtimod er det en dyster, dyster fortælling, som vores generation oplever, ikke bare som sundhedspersonale og ikke bare som læger. Assad og Rusland går efter at undertrykke hele befolkningsområder, og det gør man allerbedst ved at gøre at gå efter deres læger. Vi har mistet, det her tal er steget, over 700 medicinsk personale. Det er alt, hvad der arbejder på et sygehus. Læger, sygeplejersker, jordmødre, radiologer, alt, hvad der befinder sig på et sygehus. Og hvis I ser de tal, så er det Syrian Government Forces, efterfulgt af Rusland. Rusland har været i den syriske konflikt i præcis et år. Alligevel så er de ved at følge rigtig godt med. Tallene selv. Det her er uhyggeligt. Og de krænker international humanitær lov på rigtig mange måder. Det er ikke kun en tyndebombe, vi kan få i hovedet eller et missil. De gør det ved at forhindre civile i at modtage medicinsk hjælp, når man belejer civile, som de har gjort med 300.000 civile i Aleppo, og bomber deres sygehuse, så er det en krænkelse af international humanitær lov. Når man invaderer, angriber og misbruger hospitaler, når man tvinger læger fra dag 1 i oprøret, der sagde man, at enhver læge, der behandler en oprører, eller en fredelig demonstrant, som gik imod regimet, eller ikke efterkom sikkerhedspolitiets ordre om at infundere kalium og medføre hjertestop på en oprør efter ordre, kunne blive arresteret, så er det at forhindre lægearbejde.